Velkommen til Arenaskolen. Vi er en almindelig folkeskole, som ligger i den nordlige del af Greve. Vi har ca. 300 elever, og om få år vil vi være ca. 500, og en specialskole med 50. Nu sagde jeg en almindelig folkeskole. Det passer ikke helt. Vi har valgt at have ekstra fokus på især 3 områder. Det er bevægelse i hverdagen, det er faglighed og det er trivsel. Bevægelse i hverdagen. Det er for os en vigtig forudsætning for de 2 andre fokusområder, faglighed og trivsel. Især efter den nye reform, hvor eleverne skal være længere tid i skole. Den ekstra fokus på bevægelse gør blandt andet, at vi har en indendørs 100 meter løbebane, vi har fitnessredskaber inde og ude, og vi har rigtig gode legepladser. Vi har dobbelt så meget idræt som andre skoler, og hver onsdag morgen løber hele skolen 3,5 km sammen. Hvis eleverne skal være klare i hovedet hele dagen, er det vigtigt med lidt afveksling fra den normale klasseundervisning. Det får børnene igennem vores ekstra fokus på bevægelse hver dag og hver uge. Faglighed er selvfølgelig et kæmpe fokusområde på alle skoler. Hos os betyder det, at vi tester alle elever i dansk og matematik 2 gange årligt for at se, om de rykker sig fagligt. Hvis ikke de gør, opdager vi det hurtigt og kan sætte ind med det samme. Vi mener også, at eleverne lærer mest, når de har deres faste, uddannede lærere i timerne. Derfor har vi fleksible skemaer, så eleverne ikke får vikarer ved planlagt fravær, men har deres faste lærer mest muligt. Elevernes trivsel er vores sidste fokusområde. De 2 andre områder er med til, at eleverne trives og har det godt på Arenaskolen. Herudover har vi blandt andet en udvidet kantineordning, hvor eleverne kan få havregrød hver dag og tilmelde sig en madordning for 300 kr. om måneden. Så får de et sundt og varmt måltid mad hver dag. Vi har også uddannet mange af vores lærere, så de kan hjælpe i klasserne med at gøre børnene til gode kammerater, der kan hjælpe hinanden i hverdagen. Alt det, jeg lige har nævnt, er for os grundstenene til at give jeres børn den allerbedste skolegang. Velkommen til Arenaskolen.